Hun vil ikke rigtig hjem med den. Det skal hun sgu ikke bestemme til. Nu bare fat. Ja, sæt dig ind, du. Er det egentlig ikke lidt forkert, det vi har gang i? Hold kæft, det er jeg glad for, du siger. Så jeg kan ikke sove om natten? Jeg er konstant tyndskid. Måske skulle vi gå til bekendelse. Giv du en hånd med ringen? Ekstrabladet. Skandalerne afslører jo ikke sig selv.